যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে তবে একলা চলো একলা চলো একলা চলো একলা চলো রে তবে একলা চলো একলা চলো একলা চলো একলা চলো রে Mari Badmahun her fra Sikkim, også kendt som Østens Skotland. Det her det er et paradis i den nordøstlige del af Indien, med andre ord også den sikre, den ægte og den autentiske del af Indien. Den her video den er for kvinder, som foretrækker eller som drømmer om at rejse alene. For alle kreative, frie sjæle, for kunstnere, for musikere, for rejseelskere. Ja, for generelt for alle, som har en drøm om at rejse i Indien, men som er blevet af en eller anden grund aldrig har fået gjort det på grund af mediernes dårlige fremstilling af Indien som et farligt land at rejse i. Vi er en gruppe mennesker, rejseelskere, backpackere, freelancere, iværksættere, kunstnere, forfattere, musikere. En gruppe mennesker, som tilsammen kalder os for Republic of Free Souls. Vi har 4 forskellige projekter, hvoraf det hele hedder Chai Chilam Chipati. Det her projekt det er for kulturel og bæredygtig turisme. Vi arrangerer 2 til 4 ugers lange rejser rundt omkring i Nepal, Indien, Bhutan, Bangladesh, Thailand. De her rejser de vil være interessante for alle foto, mad, film, kultur, natur, elskere. I og med at de her rejser vil byde på en indsigt i den ægte kultur, og vi vil tage med til alle de steder, som der ikke er skrevet om i Lonely Planet og andre guidebøger. De her rejser, vores mål med de her rejser, det er at inspirere dig til at starte et helt nyt liv, til at starte dine egne projekter, og vi vil lære dig, hvordan du kan tjene penge og rejse samtidig, så du på den måde kan blive ved med at rejse og ikke er tvunget til at tage tilbage og arbejde i et eller andet kedeligt job, som du overhovedet ikke føler dig passioneret omkring. Så hvis du synes, at den her form for rejse lyder som noget for dig, så undersøg vores hjemmeside, eller så besøg vores hjemmeside chaichilamchipati.com og læs mere om, hvordan vi kan ændre dit liv. Hvis du derimod er mere interesseret i spiritualitet, og i at genfinde kontakten med dig selv og lære mere om det her magiske univers, som vi alle sammen er en del af, så er du så heldig, at vi også arrangerer spirituelle rejser, eller spirituelle retreats. De her rejser de byder på alt fra yoga til meditation, til chanting, til autentisk ayurvedisk behandling, reiki healing og tantra. De her rejser de foregår også rundt omkring i Nepal og Indien og Bhutan, Bangladesh og Thailand. Og det er både for folk, som har praktiseret de her yoga og meditation for eksempel i mange år, og som allerede ved meget om alle de her emner, men det er helt klart også for folk, som er nye i den spirituelle verden og nysgerrige på at lære sig selv og andre mennesker bedre at kende. For eksempel så afholder vi de her spirituelle rejser i Sikkim, hvor jeg er lige nu, hvilket er et ideelt sted, da det er de fleste mennesker her, de er buddhister. Jeg står lige nu i Rumtek, et buddhistisk tempel. Så for eksempel en rejse i Sikkim, så vil vi tage dig med rundt på og besøge forskellige buddhistiske templer og lave morgenmeditation med udsigt ud over Himalaya-bjergene. Og i det hele taget besøge en masse meget, meget interessante steder. Og vi kan love dig for, at det vil være en livsændrende rejse for dig. Hvis du synes, at det lyder som noget, du har brug for eller er interesseret i, så besøg vores hjemmeside Tatastu. Vores tredje projekt, det hedder Shistishala, og det er en webshop, hvor vi sælger produkter, som er lavet af kvinder i små, underudviklede og umoderne landsbyer rundt omkring i Indien og Bangladesh. Når du køber produkter, hvilket er kunsthåndværksprodukter fra vores webshop, så støtter du samtidig også de her kvinder til et mere uafhængigt liv, i og med at de får noget økonomisk indkomst, så de ikke er 100% afhængige af deres mænd. Og dermed støtter du deres bedre arbejds- og levevilkår for de her kvinder. Sidst men ikke mindst, så
Ja, og som sagt, så hed den hjemmeside shrishtishala.com. Sidst men ikke mindst, så hedder vores sidste projekt The Art of Giving, og det er et velgørenhedsprojekt. Og det fungerer på den måde, at når du køber, eller når du rejser med os, enten en kulturel eller en spirituel rejse, så går 35% af det beløb, som du betaler for den her rejse, direkte videre til en af de velgørenhedsprojekter, vi støtter. Det drejer sig om 4 forskellige hovedemner. En af dem er hjælp til hjemløse og fattige børn i de her lande, som jeg har nævnt. En anden er hjælp og støtte til sexmisbrugte piger og kvinder rundt omkring i Asien. Og hjælp til gadedyr i Indien. Og så bedre arbejds- og levevilkår for kvinder, hvilket er det, vi hjælper med gennem Shrishtishala. Udover økonomisk støtte, som vi giver gennem de penge, som du betaler for de her rejser, som derudover også er rigtig, rigtig billige, fordi vi ikke hyrer yogalærere for eksempel fra Vesten, men bruger indiske, veluddannede, passionerede yogalærere. Så 3 af dagene på din enten kulturelle eller din spirituelle rejse bliver også brugt på at lave velgørenhedsarbejde i en af de her projekter, som vi støtter. Det kan fx være i en af vores slumskoler i Kolkata, hvor du kan hjælpe børn på den ene eller anden måde. Så hvad skal man sige, vores drøm er i det hele taget at hjælpe fattige, hjælpe hjemløse, sexmisbrugte, fattige mennesker i Asien, og samtidig hjælpe dig til et nyt og et bedre liv, hvor du lærer at følge dine drømme og dine passioner. Så hvis det her det lyder som noget, du trænger til at opleve, eller kan mærke i din sjæl, at den længes efter at komme ud og opleve verden, og komme ud og lære sig selv bedre at kende, så kom og blive en del af vores familie. Namaste. যদি কেউ কথা না কয় ওরে ওরে ও ভাগা, কেউ কথা না কয় যদি সবাই থাকে মুখ ফিরায় সবাই করে ভয়, যদি সবাই থাকে মুখ ফিরায় সবাই করে ভয়, তবে পরাণ খুলে তুই মুখ ফুটে তোর মনের কথা একলা বলো রে, ও তুই মুখ ফুটে তোর মনের কথা একলা বলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে। जब काली घटा छाए ओरे हो रे ओ अंधेरा सच को निगल जाए, जब दुनिया सारी डर के आगे सर अपना झुकाए, जब दुनिया सारी डर के आगे सर अपना झुकाए, तू शोला बन जा, वो शोला बन जा जो खुद जल के जहां रोशन कर दे अकला जलो रे, जो खुद जल के जहां रोशन कर दे अकला जलो रे, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা